Jeg var engang med i sådan en gourmet-madklub, hvor vi var 3 personer, som havde nogle rigtig stærke relationer, også vores ægtefæller, og så lavede vi mad sammen første søndag hver måned. Og lad mig bare indrømme, det var ikke et køkken som det her, det var faktisk hjemme hos os selv, hvor vi på skift holdt hjemme hos hinanden, og så mødtes vi kl. 15, og så lavede vi rigtig lækker mad sammen, og så kom vores ægtefæller, og så spiste vi sammen. Og det var nogle folk, som jeg havde en rigtig stærk relation til, og det har jeg sådan set stadigvæk. Den er det samme i dag, som den var dengang, altså lige stærk. Det interessante er, at på et eller andet tidspunkt, så gad vi faktisk ikke at lave mad mere, fordi det blev for meget, det fyldte for meget, at man skulle afsted hver søndag, og det tog for meget tid, og så synes vi, det ville vi faktisk ikke. Så fordi man pludselig stopper med selve aktiviteten, altså det at mødes som den formelle aktivitet, så ses man jo heller ikke mere. Og den ene af dem ser jeg faktisk meget sjældent, selvom jeg føler samme stærke relation til ham. Den anden ser jeg hyppigere, men væsentligt sjældnere. Og pointen er bare, at selvom man har stærke relationer, så bærer det ikke i sig selv. Man skal stadigvæk have aktiviteten som undskyldning for at mødes. Så som facilitator skal du huske, at aktiviteten faktisk ofte er den gode undskyldning for at mødes. Vi siger jo heller bare til folk, vil du med i byen, som værende ingenting. Vi er nødt til at sætte en aktivitet på. Vil du med ind og se en koncert, eller vil du med at spise, eller hvad vil du? Faktisk i mine børns klasser, der har vi haft far- og barntur i både den ene og den anden i mine børns klasser. Og alle de der fædre, vi har været i klasserne, vi har haft nogle mega fede relationer. Det interessante er, at lige så snart børnene de stopper i skolen, så stopper jeg faktisk også med at ses med alle de der fædre. Ikke fordi man synes noget andet, end man gjorde før, men fordi aktiviteten, som er undskyldningen, som faktisk er det, der faciliterer den gode relation, stopper. Så min pointe er, når du som organisator oplever, at folk de forsvinder fra din organisation, så har man en tendens til at bortforklare det med dårlige undskyldninger. Fordi man ser faktisk ofte, om de nok stoppede, fordi sådan og sådan og sådan, selvom de ofte bare synes, at det ikke var sjovt mere. Så i virkeligheden, så kan det godt være, at folk de stopper med at være med til det, du udbyder, uanset om du er en forening, eller når du holder fester, eller hvad du gør, alene fordi de bare ikke synes, det er sjovt mere. Selve aktiviteten. Som en facilitator, der oplever, at folk forsvinder fra organisationen, bør man vurdere, om det handler om, at de ikke gider aktiviteten mere, og om det giver mening at gentænke aktiviteterne. Så hvis det er vigtigt for dig, at folk de deltager i det, du tilbyder, så skal du altså hele tiden være opmærksom på, om den dårlige undskyldning for at mødes, som det jo faktisk ikke handler om, for det er jo relationen, der gør, at vi synes, det er sjovt, men den dårlige undskyldning skal stadig virke. Det er vigtigt at hele tiden holde fast i.